All-inclusive rejser elsker nogen og hader andre. Uanset hvad er rejseformen blevet utroligt populær igennem de seneste år. Men hvorfor er den det, og er rejseformen overhovedet noget for dig? Skal vi kigge på konceptet rigtig kort, så går all-inclusive i store træk ud på, at mad og drikkevarer er en del af rejsens pris. Derfor er der også lagt op til, at du opholder dig på hotelområdet det meste af tiden. Mange spørger sig selv, om det ikke er noget af charmen ved at tage på charterferie, at man kommer ud og spise om aftenen på forskellige steder og oplever noget af det lokale byliv. Det kan man selvfølgelig have ret i, men der er også flere grupper af rejsende, som ikke har behov for den her del af rejsen med at komme ud og få det lidt kulturelle præg. Og for dem, der kunne en all-inclusive rejse sagtens være en mulighed. Men kigger vi på det rigtig firkantet set, så er der 3 grupper af rejsende, som vil have rigtig god gavn af at tage på all-inclusive ferie. Først og fremmest er der de rejsende, som vil undgå uventede udgifter. Ved at vælge en all-inclusive ferie er man nemlig sikker på, hvad rejsen kommer til at løbe op i og med, at mad og drikkevarer er regnet med i den endelige pris, man betaler for rejsen. Så er all-inclusive også velegnet til dem, som er til ren afslapning og som vægter slap af ferie med sol og samvær højere end eksempelvis kultur. Til dem er all-inclusive også et rigtig godt og naturligt bud. Sidst men ikke mindst, så er all-inclusive også rigtig velegnet til folk, som rejser afsted i en gruppe. Det kunne være i forbindelse med en familieferie, eller at en fødselar inviterer på ferie i forbindelse med en rund fødselsdag. Det kan nemlig være rigtig svært, eksempelvis når man skal ud og spise og finde bord til 10 eller 15 personer. Det kan ydermere også være svært at få alle folk, alle folk er sultne på samme tidspunkt, og alle folk har lyst til at spise den samme type af mad, som man nu kan få på en given restaurant. Alt det her, det slipper man for ved at tage en all-inclusive ferie. Man spiser eller kan spise som udgangspunkt i buffet, når man har lyst. Dermed kan man også spise flere gange i løbet af eftermiddag og aften, hvis man ikke er så sulten, når man går ud og spiser med hele familien i første omgang, så kan man altid supplere senere hen. På samme måde som man kan også drikkevarer er jo inkluderet i prisen, så man kan både få alt det mad og alt det drikke, man nu har lyst til, uden at man skal tænke over, hvad tingene kommer til at løbe op i. Når vi snakker all-inclusive, er det dog værd at bemærke, at alle all-inclusive hoteller, de er ikke at sammenligne med hinanden. Der er, forskellige niveauer inden for all-inclusive hoteller, ligesom der er med alle andre hoteller. Jeg har været på alt fra 3-stjernede budgethoteller til 5-stjernede luksushoteller inden for all-inclusive, og der er rigtig stor forskel på, hvad man kan forvente af sit hotel. Og det gælder både faciliteter og mad og mange andre ting. Jeg har været udsat for på nogle af de bedre hoteller, har der været eksempelvis de rigtige internationale mærker i baren. Der har været minibar gratis også. Der har været små restauranter, delt op i forskellige temaer, som man også bare har kunne booke og benytte helt uden beregning. Hvorimod jeg har også set all-inclusive hoteller, hvor man er lidt mere smålig med de forskellige ting, og hvor mange af ydelserne er tilkøb. Hvor der ikke er gratis minibar, hvor det er lokale varer, som er i baren, hvor man ikke kan spise alle de is, man har lyst til, hvis man har børn med, osv. osv. Så der er altså rigtig stor forskel på, hvad man kan forvente dernede i prisen, og det bør også være noget, man undersøger, inden man smutter afsted. Der er jo nogle ting, som i næsten alle tilfælde er tilkøb. Det kan være sådan noget som spa og vandsportsaktiviteter, men også nogle små ting, for eksempel hvis man ønsker friskpresset appelsinjuice om morgenen. Så nogle ting er næsten altid tilkøb, men
Men udover det, så er der rigtig stor forskel på, hvad man kan forvente af hotellet. Og der er den eneste måde at finde ud af det, er simpelthen at smutte ind på hotellets hjemmeside, søge på nettet generelt, indhente informationer hos ens rejsebureau, eventuelt se på anmeldelser for det enkelte hotel, hvad andre gæster synes om selve hotellet, så man kan danne sig en idé om, hvordan det er at være på det her hotel, hvordan servicen er, hvad der er faciliteter, hvad man skal betale ekstra for. Det varierer nemlig rigtig, rigtig meget. Så undersøg på forhånd, hvad du kan forvente dig af dit hotel. Det er en rigtig god idé. Slutligt så er der jo ikke så meget andet at sige, end at den her ferieform, den lægger selvfølgelig op til, at man skal spise på hotellet hver eneste dag. Men selvom at man har betalt for det hele, og derfor er fristende at blive på hotellet, så skal man unde sig selv som oftest at tage ud fra hotelområdet en enkelt dags tid og se nogle af de lokale seværdigheder og spise på en restaurant inde i byen, selvom det koster lidt ekstra i forhold til det, man allerede har betalt for. Omvendt skal man jo selvfølgelig ikke tage på all-inclusive ferie, hvis man dagligt har lyst til at spise ude i byen og slet ikke opholder sig på hotelområdet, så kan det i hvert fald blive en lidt dyr ferieform, og det er i hvert fald ikke den oprindelige tanke med den. Men er du ikke så meget til kultur, kan nøjes med kultur i mindre doser, eventuelt rejser med en større gruppe, gerne vil have styr på, hvad rejsen kommer til at løbe op i, og generelt godt trives med den her slap af mentalitet, så er all-inclusive rejser altså noget, der er værd at prøve.